I december 2019 er der meldinger om en ny virus. Det første udbrud af Wuhan, millionbyen i Kina. Den 27. februar melder Statens Serum Institut om Patient Zero i Danmark. Knap 2 uger senere lukker Mette Frederiksen landet ned. Henover foråret er der høje smittetal og mange indlæggelser. Første bølge rammer Danmark. Henover sommeren falder både smittetal og indlæggelser, og flere forskellige dele af samfundet åbner op. Men i efteråret 2020 bliver det igen lukket ned, grundet af anden bølge rammer Danmark. Herunder frygter regeringen også en minkproduktion i Danmark kan forhindre vaccineudrulning, da der er en frygt for blandt sundhedsmyndighederne, at det kan skabe mutation. Derfor beordrer regeringen, at alle mink skal slås ned. De får dog så meget kritik for det, at det til sidste ende ender med, at fødevareminister Mogens Jensen går af, og flere ledende politikere mener, at Mette Frederiksen burde gå af som statsminister. Utilfredsheden stiger ikke kun blandt politikerne, men også blandt befolkningen. Og den 19. december 2020 afholder Men in Black deres første demonstration. Men er Men in Black frihedskæmper eller en konspiratorisk flok med symbolpjæshatte? Vi marcherer, vi protesterer, med det ciao, med det ciao, med det ciao, ciao, ciao. Når det brænder, og når det synger, så er det også for Men in Black. Vi er taget herind på Rådhuspladsen for at dække en Men in Black demonstration mod coronaparagrafen, som giver dobbeltstraf. Lad os gå ind og snakke med nogle af dem. Hvorfor er du her i dag til demonstrationen? Og hvor er det fedt at se så mange mennesker i dag. Hvorfor for min skyld? Derfor jeg Jeg tror, I kender næste sang. Du er en fransk. Til der sidder og hjælper mig. Hvad mener du med, altså, du synes så? Er I klar? Vil du gerne leve i det fascistiske Rådhuspladsen. Lad os prøve København, ikke? Det handler om kontrol. Jeg er overbevist om, at det handler mere om kontrol end om sundhed. Hvem tror du, der står bag influenza eller coronavirus, når jeg skal kalde den? Ja, jeg tror... Den er fra Kina, eller hvad tænker du om den? Altså, jeg går ikke vide, men jeg tror, det er banksystemet eller rockefirma. Så tænker du, den skal, altså er det sådan noget hjernekontrol, eller hvordan? Både hjernekontrol og sådan. Okay, så det du tror, at vaccinen er grundet for? Jeg talte med en anden demonstrant. Han sagde, at han frygter og tror på, at det her er vejen til et fascistisk samfund. Absolut. Det er Min stedfar, han fik vaccinen, og han døde 8 dage efter det første stik. Så jeg har ikke tænkt mig, at... Jeg tror, han døde som en vaccine. Ja, jeg tror, altså, ja, som medvirkende faktor, ja. Hans helbred var ikke det bedste, det skal også erkendes. Men det der, det var... Jeg vil tro, det er medvirkende årsag til ligesom at skubbe ham ud over kanten. Så vil jeg have vaccinen. Nej. Men heller død. Så vil jeg sige mange tak til pladsen. Nej, det der fedt, der gider jeg sgu ikke. Du synes, det er forkert at være sådan her? Ja, og så først så står jeg højt, og så bagefter står jeg så der. Ja, det giver ingen mening. Og samtidig med PCR-test, de har vist, at der er domstol i både Portugal og så er det Holland. Det er i hvert fald Portugal. Der viser det 97% falsk positiv. Og der i fjernsynet, har jeg set på fjernsynet, der er der den der smart-test, de siger så 80% falsk positiv. Imens Victor var ude og snakke med Men in Black demonstranter, satte jeg mig virtuelt ned for et interview med retsordfører for Socialdemokratiet, Jeppe Bruus. Jeg ved ikke, hvad Men in Black er. Så mig bekendt er der i de demonstrationer en sammenblanding af alle mulige ting. Altså der er her på Danmark, der dukker op med deres børn. Der er aktivister af den ene eller anden karakter. Der er også hardcore hooligans, som bruger de her demonstrationer. Og der er andre typer af sådan organiserede folk, som godt kan udgøre et problem, men det betyder ikke, at den samlede demonstration, der er Men in Black i sig selv, udgør et problem. Folk skal have lov til at demonstrere, og det er jo altså, altid have lov til, at det er jo måske også særlig vigtigt i den her tid, hvor folk er, altså nogle folk er frustreret, og man så har mulighed for at udtrykke sin utilfredshed, og også illustrere mod regeringen, hvis man ønsker det. Det skal folk fuldstændig kunne bruge deres ret til.
alt imens Men in Black demonstranter bliver anholdt, som for eksempel da vi var inde i en interview, de medvirkende i vores dokumentar, der blev der på den pågældende aften anholdt en efter sammenstød mellem politi og demonstranter, eller som den dame vi tidligere interviewede, Jeppe Bruus, som blev smidt i fængsel grundet visse udtalelser, og så fik hun dobbeltstraf grundet corona. De her beviser og tegn her mener jo Men in Black demonstranter er et tegn på en fascistisk regering, som kæmper imod demokratiet og imod frihedsrettighederne. Men hvor langt skal man gå imod en pandemi på frihedsrettigheder? Alt imens Men in Black demonstrationerne, de tager mediernes opmærksomhed, så prøver regeringen at holde fast i den her hårfine linje imellem smittetallet og dødsfald og demokrati og ytringsfrihed. Men hvor nemt brister linjen? Det er svært at sige.